Hej. Hej. Jeg hedder Torben. Jeg hedder Andreas. Ja. Er du nu dreng? Ja. Hvordan er det, vi skal have tysk i dag? Nå, det bliver dejligt. Ja. Så, unger. Der kommer nye liv ind. Han er Andreas. Andreas. Hej. Hej. Jeg er Andreas. Jeg er 15 år gammel, og jeg har gået på en skole, der hedder Carlsenskolen tidligere. Men jeg blev sgu smidt ud på grund af forskellige ting, der ikke måtte ske. Ja, og så har du været nu, ikke? Jo. Så bare sæt dig ned ved siden af ham. Okay. Og så skal I nemlig lave tysk nu. Har jeg forlægt Martin og Nicole til i dag? Jeg har taget nogle bøger med. Ja, vil du så sidde og dele mod til din klassemarker? Ja. Så har jeg taget nogle opgaver med her. Nogle tyske. Lidt at føre dig. Hej, tak. Det var da noget af mig. Så kan I lave dem. Og der skal bare udfylde arkene her og slå ro op i ordbogen, hvis det er, det er svært. Okay. Så kan... Nå, har jeg fået lavet noget? Ja. Hvad med jer? Nej. Har du ikke lavet noget? Nej. Må jeg se. Og du har brugt en hel time på ikke at lave noget som helst? Nej. Har du en anden lykke liv? Det er sgu lidt røvkedeligt. Altså, hvorfor er det kedeligt? Hvad fanden skal jeg bruge det for? Men du skal lære det tysk. Det er jo lort, altså. Det er jo lige, altså. Man må ikke slå børnene med i skolen. Det kan du løbe til, når du gider at lave, hvad jeg siger. Læs op for de andre kammerater i den her. Nu. Og hvad skal jeg læse? Det er en ny job. Martin Vater kom nach Hause. Afrugsig. Und was? Und was? Afrugsig. Ja, afrugsig, hva? Altså, du har det for køkken, mand. Jeg gider ikke. Altså, du skal gå op til Arne. Du kan fyse op på kontoret. Så er der en ny lektie til jer til næste gang. Okay. Jeg prøver lige at se, om ham bad, han er raser af. Nej, der er fået en ny lektie nu. Tak for at sætte dig. Har du udviklet for det første? I skal løbe det her folk derhjemme til næste gang. I har nu til det. Så er der frikvarter. Ud og holde noget frikvarter nu, ikke? Det har du i hvert fald ikke brug for, det kan jeg godt se. Jeg arbejder med noget tysk, det kan jeg godt se. Vi må have nogle timer sammen alene, så kan jeg få arbejde med det der. Husk, nu laver du lektie, ikke? Ja, jeg brugte det lave. Kom, Kim. Hvad er din telefon? Har du mistet din telefon? Ja. Er der nogen af hende, der stjæler? Er det dig, Andreas? Nej. Har du ikke taget din telefon? Nej. Jamen, hvad fanden kan det så være? Du ved ikke. Altså, ja, så må det jo være en anden elev, der har gået og taget den. Har du så lavet en lektie? Ja. Det var da godt. Ja. Jamen, jeg prøver lige at finde ud af at finde din telefon, ikke? Så bare så finde ud af det, du fik det selv, ikke? Ja. Ja. Andreas B., jeg ved, der er taget den. Jeg har ikke taget den. Hvad snakker du om? Kom ind. Jeg har den, ikke? Jo. Vil du fucking tjekke mig, eller hvad? Ja. Så, du må gerne. Er det Andreas? Ja. Ah, ja. Det var Andreas, der har taget den. Har han taget den? Ja. Andreas! Ja. Andreas! Du har taget hans telefon. Nej, det var ikke mig. Hvorfor siger han det så, at du har taget den? Han kan jo lige skulle også lyve. Jeg kan også hvorfor skulle han lyve over for mig? Han lyver aldrig over for mig. Det ved jeg ikke. Du har taget telefon. Nej, har du gennem den tilbage? Jamen så det er ikke engang, det er ikke engang, du sagde, at den er skole. Du går op til din søn nu, og så må vi snakke med dine forældre, og så kan vi se, hvad der sker så. Okay? Godt, på tror lige nu. Nå, Andreas, vil du så fortælle, hvad der er sket? Ja, jeg kom til at stjæle Andreas' iPhone. Ja. Hvad kan man så gøre af det? Nå? Det ved jeg ikke. Du ved jo godt, at her på skolen, der er nul tolerance over for teori. Så jeg har ikke andet valg, end at du bliver overbevist. Det er ikke herligt, at vi accepterer dem at stjæle. Så det må blive konsekvenser af din anden. Nå.